Du står nu foran montren med afrikanske genstande, især smykker og andre prydsgenstande, hvoraf flere er fra Akan-folket. Akan-folket menes oprindeligt at være udvandret fra Sahara-området i det 6. århundrede til de områder, hvor de bor nu, i Ghana og Elfenbenskysten. Med Akan-folket er der tale om en overordnet etnisk betegnelse, som er inddelt i mange enkelte stammer. Disse stammer har førhen allieret sig for at danne mindre stater eller endog imperier, såsom Ashanti-imperiet, der eksisterede fra ca. 1700 til 1900 og havde mange stridigheder med især den britiske kolonimagt. Akan-folket har været en af de mægtigste grupper i Vestafrika, og deres guld, elfenbens og slavehandel var et stort tilløbsstykke for de første europæere i regionen. Akan-folket og andre afrikanske folkeslag havde bedrevet slavehandel, også med slaver fra deres egne etniske grupper, længe før europæere kom til disse kyster. Den nylige opdagelse af den nye verden gjorde dog, at der hurtigt blev en enorm efterspørgsel på afrikanske slaver. Også Danmark var en spiller i denne handel, blandt andet gennem Vestindisk Genesisk Kompagni. Omkring 120.000 slaver menes at være blevet opkøbt gennem de danske handelsforter i området, og mange af disse endte på de dansk-vestindiske øer. Akan-folket har ofte dannet stater, og disse var underopdelt i stammer, som igen var underopdelt i klaner. Selv ikke den stærkeste af disse politiske enheder, det førnævnte Ashanti-imperium, var stærk nok til at modstå de europæiske kolonimagter. Ghana blev fra starten af 1900-tallet et britisk protektorat, og Elfenbenskysten et fransk. I dag findes de forskellige politiske strukturer inden for Akan-folket stadig, men de eksisterer sidestillet de respektive landes regeringsstrukturer. Akan-folket udgør i dag tæt på halvdelen af befolkningen i både Ghana og Elfenbenskysten, og spor af Akan-kultur kan stadig ses i for eksempel Sydamerika og Caribien, hvor de vestafrikanske slaver blev bragt hen. Hvis du vil høre mere om, hvordan disse genstande kom til Danmark, tryk på næste-knappen.